Omkring 200 børn fra 0. til 3. klasse var i dag til koncert med kronprinsesse Mary på fritidsinstitutionen ved Vibenshus Skole i København. Her dansede de blandt andet til sangen Liker, der handler om, hvordan man er en god kammerat på de sociale medier. Fri for mobberi, som Maryfonden og Red Barnet står bag, oplever, at kommunikation i den virtuelle verden kan være svær, når man er nybegynder. Og derfor er de gået sammen med Anna Spejlæg og Johnny Ligeglad her i rapgruppen Hip Som Hap, som sender sangen Liker på gaden. Sangen henvender sig til børn i 2. og 3. klasse og fortæller, hvordan man er en god kammerat på de sociale medier. Og så prøv at høre en gang, folkens, fordi det er det vigtigt. Giv lige en hånd til alle jer derude, som går ud og er de sygeste likers. Mine damer og herrer, tusind tak, fordi vi måtte komme. Yeah! Sangen er en del af Fri for Mobberis fokus på digital mobberi. Jamen, det fylder meget i børnenes liv at være på nettet. Og for dem er det vigtigt at lære, at de måder, de spilleregler, at man har over for hinanden på legepladsen og i skoleklassen, det gælder lige så meget som på nettet.